Ja, dann sind wir der. Så er vi kommet ned til Kolding, hvor du har Strømvejen. Ligger der han er. Vi er parkeret ved... Vi er parkeret ved Roklubben. Koldinghavn derinde. Lige nu der er vi ved Trapholt Museet. Det kunne godt se ud som om, at vi går op på taget. Der er store vægge. Ja. Det kunne da godt. Nå. Lyserøde område. Det var da flot. Nu får en sælehoved. Jamen, så er der hovedet. Her. Jeg er ikke kommet noget mere over børneafdeling. Når man er ikke. Så er vi kommet til Kolding Fjordhotel. Det først vi møder, det er sådan en skulptur, de har lavet. Ha ha ha.
sanatorium hernede for tuberkulose patienterne. Og så blev de kørt herud og skulle have luft ind under hver sin bue, garanteret. De har jo altid udsigt. Og få en tur på en hest. En rød hest. Jamen, bare jeg havde. Vi vil bare gerne have en lille fornemmelse af, hvordan det var at sidde heroppe. Vi behøver ikke at skal have noget spis. Se om der er flot dækket op, må man sige. Der er nogen, der vil udspille fodbold. Det er nok tjenerne. Deres rygepause, så er de... Hjem og ringe hjem og høre, hvad de laver. Ja. Spørg ikke, det er kørt ned nu. Den går stærk. Derude. Nej. Tror du, du bliver søsyg? Ja. Når du har glemt din søsygetabletter. Stadigvæk Kolding Fjord.
Og han er nok nede og hente konens Gucci-taske. Nej, han er lige kommet. Nå. Okay. Så få den anden gear.